Hej og velkommen tilbage. Ja, vi er stadigvæk rigtig mange. Vi har problemer, der løber en rundt lige herude. Hej og velkommen til Skinke. Og det er mig, Han brænder. Velkommen til Minecraft Kuren Skinke Hunger Games, hvis I ikke så næste video. Hvis I ikke er klar over det. Der er mange. Kom nu. Jeg har faktisk overlevet. Har du træsort? Ja. Fuck, vi kunne nakke ham, Magnus. Han har fået stone sword. Og der er en deroppe. Bitch. Der er en lige der. Okay, han er gået. Bliv ham, fanden. Det var. Og som sagt, vi spiller Minecraft Hunger Games. Nej, det så jeg ikke. Jeg overlevede. Jeg er fuld far. Okay, jeg prøver lige at nakke ham. Og så stopper vi fandme. Vi har sådan en taktik med i den her verden, at hvis de prøver at dræbe os, så har vi vundet i lave, så vi får vores ting. Det er måske en... Nej. Det gør vi måske nogle gange. Der er to idioti. Ja. Nej, idioti. Så nu tager jeg bagfra den lille med. Bitch. Nej, jeg kommer væk. Nej. Kom nu, kig tilbage på den her. hvis han er ved at dræbe os, så er han Det der. Kom væk. Okay, han har et stort sword. Jeg skal på det. Han snød en økse til dig. Undskyld. Okay, det er jo lige meget, jeg havde stensvær. Okay, vi har tænkt os. Han smed en stenøkse til dig, Magnus. Og hvis I ikke ved, vi plejer sådan, altså hvis der er en af os, der dør, så går vi ud. Der er lige et eller andet oplagt, vi skal prøve. Ja. Der er en, der dør, og vi er tæt på. Og Viggo, du kommer bare ind her. Hun bliver trollet ind der. Vi kan gå i hub nu, ven. Men hvis vi... Vi kan gå i hub. Hvad mener du med det? Gå i hub. What the fuck? Viggo, jeg står og venter på dig. Men hvis vi er i dirt map, Viggo. hvis vi er i dirt 11. map, så, og vi dør, så kan det være, at den anden lige fortsætter simpelthen. Ja, det gør vi. Viggo, jeg regner 11. Hvis, ja. Det er lidt kedeligt. Er du i regner 11? Ja. Den er i gang. Jeg skal 11. Nej, den er ikke. Den er lige der. Øj, hej Viggo Bernhard. Viggo Damsel. Nej, jeg vil bare. Viggo Bernhard. Det ved jeg ikke. Og så lige godt. Det spiller vi nok også. Det har vi også til at spille. Vi kommer til at spille League of Legends. er nok Minecraft. Prøv at se, ja. Prøv Se at nogle andre videoer. Se episode 4, det kommer nok til at hedde. Det er information. Men det kan også være, at vi laver sådan en video, hvor I kan kigge på os selv, hvor vi laver en masse information inden på video. Ja. Det kan godt være, at det kommer til at ske højst sandsynligt. Det kunne faktisk godt gøre. Det kunne godt være, at vi lavede sådan en forvideo. Information. Og bare se episode 4. Al informationen er stort set der. Minecraft er nok vores hovedspil. Der er en Anonymous tilhænger derovre. Anonymous! Ja! Han er hacker. Nå, vi bliver bare til at kigge på den anden side, okay? Ja, vi skal ikke hen til ham, han er hacker. Det gider vi ikke. Jeg gider ikke blive hacket. Jeg hader at blive hacket. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, det er aldrig værd. Jeg har et stensværd og en lighter. Og jeg har god ting. Jeg fik ikke lighteren. Men jeg er lidt glad. Vi går væk! Vi går her. Følger du efter mig? Hvor er du? Du ved godt, det er efter dig. Viggo, hvor er du? Jeg kan godt se dig. Kom herover. Viggo, jeg har gode ting. Ja, det har jeg også. Lad os se at komme væk. Viggo, ikke sprint. Der holder et brug. Ja, den er jeg. Og så hopper vi. Jeg er professionel. Jeg gør altså det her, men jeg spurgte. Jeg har fundet en kiste. Er der nogen efter os? Er det der en forhindring eller sådan noget? Der er ikke nogen efter os. Det virker godt nok nemt at finde en dobbeltkiste, bare ligesom der. Shit. Giv mig alt det der. Er der gode ting i den? Ja. Altså jeg har... Du kan se hvilken rustning jeg har, så du kan se at jeg skal bruge en hjelm. Du har noget bedre og sådan. Hjelm? Jeg har faktisk stort set noget bedre. Det jeg har her, okay. Vi har gode ting bedre. Våben. Jeg har stensvær, ikke andet. Jeg har guldæble. Det har jeg også. Nej, vi kan lave det jernsvær. Jeg har to... Det gider ikke se. Nej, men kan man ikke få det? Er det ikke spawn? Jeg har lige den ko, der skal noget mad. Jeg gider ikke til at gå over. Hvor er ko? Farligt. Der er en ko, jeg kan brænde den. Når jeg brændte den, det var det, jeg aldrig tænkt på. Kan man ikke. Så nakker vi. Nej. Vi har brug for mad. Det er råbøffer. 3 råbøffer, det er altid noget. 3? Jeg fik 3. Hvor er du, Viggo? Viggo. Ja, han er. Nå, du skal bare lidt ned af. Du har bare forladt mig. Ja, jeg fandt en kiste. Jeg føler mig fandme. Jeg fik en hjelm. Jeg føler mig ikke godt behandlet. Du bare løber frem og videre. Jeg kan ikke lide det. Det er meget træls. Det står her. Jeg må ikke gå på græsset, Magnus. Kig ned i hullerne. Hvad må jeg ikke? Jeg må ikke gå på græsset, så står på stil.
Okay, jeg må ikke gå på vejen. Min gris. Du siger bare til, når du skal have mad, ikke? Jeg har 2,5. Det tror jeg er nok mest. Godt, det er det samme. Okay, vi går herind. Der er en kiste, jeg tager den. Der er en gris derovre, du kan tage. Så tager jeg den anden, der er også noget herovre. Der er grisen. Må ikke, der er en kiste der. Den tager du bare. Ja. Er der ikke en kiste her? Ej, det er jo noget. Hvad er der i den, Viggo? Der er et våben. Okay, det passer jo meget godt. Så har vi begge to våben. Hvad fanden er det der heroppe? Der er sådan en halv ø heroppe. Eller en måne eller sådan noget. So what? Kom nu, mamma. So what? Kom nu, Okay, mamma. hvor er du henne? Nej, gå i drivhuset. Nej, Der er nej. masser af mad. Vi kunne lige vente. Det lader dig. Vi kunne vente. Ikke sprinte. Nej, undskyld. Jeg bliver nødt til at tage en masse mad nu. Sorry. What are you doing? Nej. Okay, nu sprinter jeg. Der var det. Der er en kylling, Viggo. Ikke sprint. Jeg fik den. Hey, kan man tage det der, hvis man kan tage det Det der? er det, jeg tænkte. Så jeg og mame i himlen. Nå, kan du komme ud i det. Der er kylling. Ej, man kan ikke tage vandmelonen. Der er en kiste. Hvor? Det er sikkert bare en kiste. Nej, garanteret. Nej, der var et... Hvad var der? Der var et gold. Gold sword. Må jeg få det? Jeg har ikke noget gold sword. Jeg har et stensvær. Jeg er bedst. Jeg er meget heldig. Okay, jeg går ud igen. Det er Jeg noget er lort, jeg har. Jeg mangler Halvfuld liv. Jeg mangler en halv. Nå, jeg sætter lige liv. Jeg får min kiste. Jeg må ikke sprinte. Ups. Jeg har fået min kylling. Jeg har fået noget mad. En kop. Nej, nu røg jeg på skyld. Nej, Nej, jeg fik den. jeg kigger lige. Ej, der skal vi ikke noget. Det ser ikke godt ud. Det er sort. Det er døden. Det var en til det. Nå er det deathmatch. Hvad? Nå er det deathmatch. Hvor skal vi vide det fra? Så er tilbage. Der er kun 7 minutter af optagelsen. Der er 3 minutter tilbage. Kan vi nå vinde? Der er kun 4 tilbage. Viggo, du kan godt nakke det her. Du kan bare komme ind her. Hvor er du henne? Der er mange kyllinger. Jeg er herinde. Jeg ved ikke, hvor du er, Magnus. Jeg er her lige ved siden af dig. Der er en masse kyllinger. Jamen, jeg er lige ved siden af dig nærmest. Det værste er bare, de giver Simonella. Det er kun æggen. Nej. Jeg kan stå derovre, det tør jeg ikke. Jo, kom nu, Viggo. Magnus, nej. Nej, så har vi sat det. Nej, vi gør ikke. Okay, skriv ned. Vi er lige kommet så langt. Ja, okay. Skriv ned i kommentaren, hvis vi skulle have gjort det. Og vi får dårlig samvittighed, hvis I skriver alle sammen. Og meget dårlig samvittighed. Der var tæt på. Magnus, på. Der var et hul der. Der er et hul. Deathmatch. Nej, vi kunne putte gå Der kan vi derover. godt snakke sammen, Magnus. Ja. Han har... Der er et skelet her. Han har et skeleton. Det kan vi bare, det er jo nemt, det kan vi bare uden nakke. Ja, men det kan poke dig. Hvad skal jeg sige? Jeg skal sige, det skal skade dig ned. Og han har en bue. Fuck. Magnus, brug din lighter. Seriøst. Jeg har ikke nogen lighter. Jeg tager skeleton. Nej, se, Godt, jeg har fået det. Forstå, Viggo. Jeg ved, hvad for en kislejder er i. Han prøver at sætte ild til os, for fanden. Jeg sætter ild til ham. Jeg har ikke nogen lighter. Viggo! Help me. Viggo! Nej! Viggo! Jeg dør nu. Jeg kan ikke spænde mig. Viggo, har du ledet ham på spor? Jeg nåede ikke engang. Magnus lighter, der ligger her. Golden apple. Tag den. Nej, Jeg er død. undskyld, jeg snakker rent. Jeg bliver sur. Magnus, så kommer han. Så kommer han bue, han er bue. Så kommer Magnus. Han flygter, han har ikke selv meget liv. Ja. Det bliver en god optagelse. Og så Magnus på slå. Nej, jeg dør. Man. Det passer fint nok. Vi stopper optagelsen. Det passer fint nok, så vi siger bare goodbye.